Archibald får spillet Arbelin helt tabet med Tjekoslovakiet og har netop aftalt en ny sæson med den vestjyske klub, altså frem til sommeren 1990. Men det var de undertippede HIK'ere, der kom i fokus fra kampens start. Hjemmeholdet satte tempoet og fightede bragt, og indimellem glimtede det store talent. En gennemsnitsalder på 21 år er ikke meget, men når medvinden suser, er holdet på højde med alle andre herhjemme. Og det fik de vist i dag mod mestrene. Her erobrer HIK pucken og starter et angreb. Med nummer 26 er det Poul B. Andersen herude, og en pasning til Martin Asperup. Og så står det 1-0 til HIK, der var spillet i knap 9 minutter. Og netop Martin Asperup, som findes midt i denne klump, var en af dagens bedste hos HIK. Der var mere HIK i denne første periode. Ganske uimponeret skabte holdet et par store chancer og rystede Esbjerg-spillerne, der generelt kom dårligt fra start og spillede uden sammenhæng. Det gjorde HIK'erne til gengæld. Igen føres et angreb frem. Denne gang er det Martin Asperup til Poul B. Andersen. Men Lasse Henriksen i vestjyske mål redder. Så er vi i anden periode. Nu er det de danske mestre, der for alvor er kommet ind i kampen. I alle tre angrebskæder er der skiftet ud, og det gav mere aggressivt spil, et pænt overtag og flere gode forsøg. Men midt i Esbjergs massive pres sker dette. Ingen opdækning bagud, og så står det 2-0 igen målscorer Martin Asperup. Og naturligvis glæde i HIK-lejren. Spilletiden ser vi her. Men Esbjerg kom igen. Svoboda til Christian Bjergum. Og mellem venner og fjender scorer han til 1-2. Så har vi tredje periode. Igen er det Esbjerg. Erik B. Andersen her til Svoboda. Og udligning på dette slagskud 2-2. Men det svingede op og ned i Gentofte Skøjtehal. Et solistnummer her er Zoltán Neumann. Og så står det 3-2 til HIK. Og lad os være at spørge, om han var glad, målscoren. Der var spillet 6 minutter og 28 sekunder, men blot 1 minut senere skete dette. Carsten Vestergaard med nummer 6 skyder. Og her Stig Nielsen på riposten. Balance igen 3-3. 35 sekunder tilbage. HIK's træner Per Holten Møller holder timeout med sine spillere. Jeg sagde til dem, at vi skulle bare nøjes med at fortsætte med en mand eller to, og så håbe på, at vi ville få nogle løse chancer. Det vigtigste var for mig, at vi holdt tæt bagude. Og tæt bagude, det holdt HIK, og de nøjes ikke med det. De unge spillere var fuldstændig uimponerede. Se bare her. Jan Lyø. Og på riposten John Archibald. Dagens store overraskelse, blot 4 sekunder før tid, 4-3 til HIK. Sat på årets